Andersen, tillykke med sejren. Jo tak, jo tak. Det er jo ikke første gang, du vender over Sus Nyborg, men de her Nyborg-drenge, de kommer altid med en sindssyg vildskab og passion og nogle store drenge. Men et på om kampen i dag? Jamen altså, vi vidste jo på forhånd, at Nyborg det er et godt hold, og de fleste af spillerne har været med i første division, så der er ingen tvivl om, de ligger lidt fejlplaceret og har tabt mange kampe med et mål. Men i forhold til dagens kamp, så må man sige, at de første 15-18 minutter får vi ikke rigtig fat i vores forsvar. Det får vi så heldigvis ændret. Og det gør så også, at der bliver mere stabilitet. Dog har vi en kamp, hvor vi måske kommer til at brænde lige en anelse for meget, og det gør så også, at vi aldrig på noget tidspunkt får slået et hul i kampen. Vi brænder 3 straffekast osv. Og vi vidste godt på forhånd, det her det aldrig blev festfyrværkeri af en kamp. Det havde vi ikke forventet. Det skulle være en 100% arbejdssejr, og det blev det. Hvordan er det så at være i gang igen her? Jamen det er rigtig dejligt. Vi har gået og glædet os helt vildt til at komme i gang igen. Og også nu er det jo et lidt andet setup. Der er kommet et par nye spillere med fast i truppen. Søby er blevet hentet til, ikke? Og han har været her og trænet med 4-5 gange nu. Ikke? Ham skal vi have kørt godt ind. Og vi har fået Rabeck med ud på fløjen også permanent for vores U18-hold. Så det er klart, der er sket nogle ting, og vi glæder os til at komme til at spille en masse kampe nu her. Lige præcis, Rasmus Søby havde jo debut i dag. Hvordan synes du, han gør det? Rasmus Søby er jo bare en fantastisk håndboldspiller. Altså, han kommer op for øverste hylde af, han er ligaspiller og har ligaformat, og derfor så kommer han jo herned og tilfører en masse gode ting til os. Og viser også med den fysik, han har, og hurtighed, han kan en masse ting, så vi ser frem til videre implementering af ham i vores spil. Det glæder vi os rigtig meget til. Tillykke igen. Jo, tak.